Ja, jeg ved sgu ikke, om jeg fik filmet lige før. Men for at fortælle, at jeg er ikke skabt til nedkørsler. Og lige de her, det er sådan noget rullesten. Man skal hele tiden glo på, hvor man sætter benene. Det bedste, det er de der faste sten, der ligger der. Og det er anstrengende. Fordi du skal koncentrere dig 100%. Fordi ellers så triller du. Det er godt nok ikke sådan helt stejlt ned, men der er langt ned. Ja, det er der sgu. Nå, men jeg er på vej til Bell, så... Ja, jeg er stadigvæk på vej til Bell. Og for 3 timer siden stod der 4 kilometer. Og jeg er sgu på den rigtige sti. Men som jeg siger, det her med at gå ind i et bjerg, det virker bare hele tiden ind og ind. Kommer ikke nogen steder. Jeg kan simpelthen ikke få øje på noget. Beboelse, mennesker, ingenting. Helt alene. Uffe helt alene i verden. Et par geder har jeg set. Faktisk en ged med et meget stort horn, som jeg sådan lige skulle larme lidt på, før den vendte røven til at gik. Jeg skal helst ikke have sådan en gammel ged efter mig. Men ja, der er altså nogle af de her stier, det er bare opad og nedad, og så ind i bjergene. Man kan ikke rigtig se sig ud af det. Men det siger jo noget om, at man går jo ikke meget i timen her. Men det kan være, at vi ses. Ja, for fanden da. Jeg troede aldrig, jeg skulle nå til. Men nu er jeg kommet til Bell. Der. Yes. And. Ja. Ja, det er sgu okay. Men der hvor det startede, hvor der stod, jeg tror kraftigt med, der stod 4 kilometer. Og det eddermame en bøgemand. Det har været en helt vild tur, den her. My god, mand. Bare lige sådan lige en fornemmelse. Ej, hvorfor står der et kryds der? Et kryds. Når der står et kryds, så betyder det, at man ikke skal gå den vej. Der skal ikke være, det skal være indviklet nu. Hold da kæft det her. My god, man. Nå, skid være med det. Jeg er kommet til Bell. Og kommet til et meget lille sted. Og har mødt en ny vandrer. And your name is? Jason. And where are you from? Singapore. Singapore, yes. Yes. Yeah. And my mommy. Og vi går den sidste tur sammen.